Vaskebjørn. Simba. Igen. Vaskebjørn. Igen. Simba og vaskebjørn. Igen. Prøv at se her, så tager vi den. Jeg bliver trængt med. Prøv at komme væk fra dig, Simba. Simba, prøv at komme væk fra dig. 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 Prøv at komme væk. Simba er træt. Hvad har du at sige til seerne? Ikke så meget andet end. Helt tæt på. Den i bagdelen. Og nu kigger den. Meget til muligt. Og bider den. Og slikker den. Og bider den. Og sætter kløerne i. Og slikker den. Og kigger lidt omkring. Den er meget sej. Oh my god. Simba. Simba. Ja, jeg kan godt tænke. Hej. Hej Michael. Hej Michael. Hej Michael, Simba. Du skal ikke bide mig. Nej. Uha da. Vi venter på en toast. Nu kommer der en bjørn. Som er en løve. Det er en løve. Ikke en bjørn. Se, den klør den. Nu skal vi trykke fat i halen. Tobias, der kommer altså lidt ketchup på din også. Ja, det er okay. Det vil jeg også gerne. Jeg vil også gerne have ketchup på. Må vi så også gerne tage en sodavand med? Må vi gerne, ja. Vi skal bare tage den med tilbage igen, så der ikke ligger skræt på den. Nej. Eller, ja. Haler må ligge på ryggen. Da. Den er helt ned. Den er revet. Da. Den er næsten helt over at flyve. Jeg zoomer lidt ud. Beep. Simba hygger sig. Bare prøv lige at se Simba, der er ude fuldstændig amok. Den bamse, den elskede, da den var lille. Ja. Lige om lidt på se her. Tag så, Simba. Prøv at være sådan. Prøv at hive i hælen. Ja, det er det. Christian, kan du prøve at komme herover med den? Hive den så lidt mere herover af. Så det er lidt lettere at se. Ja, det er godt. Så får I halen. Oh my god. Hiver lidt. Sender den op. Og giver den et kys. Et smækkers. Hej. Simba. Hej.